Jeg vil vise, hvordan man splejser garn sammen, så man ingen ender får at hæfte. Og i strikketøj som det her, der har jeg 7 mønsterfarver og 7 bundfarver. Og det er vigtigt at kunne skifte garn tit, og man skal ingen ender have bagefter. Og så skal jeg vise, hvordan man splejser garnet sammen. Man har, når man skal skifte fra en farve til en anden, så åbner man lige garnenderne et par centimeter, river den ene tråd af, og lige sådan på den tråd, man nu skal til at strikke med. Åbner garnet og river et par centimeter af, og så lægger man garnenderne ind over hinanden, sådan at de dækker 3-4 cm ind. Og så skal der lidt væde i hånden, spyt for eksempel, det er det man har tættest på. Og så skal man rulle garnet godt sammen. Så væde og varme, det er det, der gør, at garnet det kan filte sammen på ny. Og så får man en tråd, som man så strikker videre med. Og dermed har man skiftet farve.